God aften og velkommen til den 11. time. Jeg har altid holdt øje med aftens gæst. Når han har skrevet noget, så har jeg læst det. Når han har sagt noget, så har jeg lyttet godt efter. Jeg glemmer aldrig, da han skrev, at en boksers øjne trillede rundt i hovedet på ham, som kirsebærne i en enarmet tyveknægt. Nogle gange så har jeg skrædet grin over ham, andre gange så har han rørt mig dybt. I aften får vi Kurt Thybo som gæst i den 11. time. I forbindelse med Mikkel Kesslers boksekamp for nogle måneder siden, der ringede vi til Kurt Thybo, som bor i Barcelona i Spanien. Og i den telefonsamtale, der kom lige pludselig nogle demons på spil. Og det blev også afsløret, at Kurt Thybo lige nu skriver på sine erindringer. Lad os prøve at se en gang. Og så skriver du også til os, at du er ved at skrive, gået i gang igen med bogen om dit liv. Der skete det, jeg var i gang med den for nogle år siden. Så lige pludselig kom jeg ud for, I mean, that could happen to anybody. Lige pludselig kom der karakterdrab på mig. Det var som om alle ligesom havde fået mere end nok af mig, og så fik jeg hammeren fra alle sider. And I am a soft guy, like any fucking body. Så det ramte mig, og jeg følte en dyb skam, og var rejseslagen, og der kom en skriveblokade. Og så du fik skriveblokering? Og det har taget mig 5-6 år at bearbejde, og I'm flying now, I'm free of all that bullshit. Og jeg tog 3. del færdig med bogen, og it's gonna be a lot of fun. I'll make you laugh on page 10 and cry on page 15. Kan vi lave den aftale, at når du har sat det sidste punktum i den bog, så er den 11. time det første sted, du kommer ind som gæst i forbindelse med bogen? Mikey, we have a deal. Velkommen. God aften, Mikey. Tak. Og velkommen i den 11. time. Tak for det. Jeg tror, mange af seerne ved, hvem du er. Men for de seere, der først stiger på Kurt Thybo lige nu, hvis det her tv-studie ikke var et tv-studie, men en boksering, og du sad i det ene hjørne og skulle præsentere dig selv, hvordan vil du så gøre det? Jeg er en linguistisk ekvilibrist. Jeg kalder det selv lingo bingo. I'm one of the good guys. I'm a sweet guy. Men jeg er også tough. Jeg tør stå alene med min mening, om jeg så er den eneste i hele verden, der har den. Jeg er entusiasmens sidste dinosaur. And Mikey, you may be royalty, but I'm street. He who hesitates, masturbates. And Mikey, you may be the master here, but be I the slave, I'm fucking Spartacus. Jeg er også stolt. Da jeg var meget ung, skammede jeg mig den grad over et job, jeg havde som flyttemand og drager. En ældre mand så det og sagde, du skammer dig, det dræber dig. Du skal være stolt, for hele dit liv vil de prøve at dræbe dig med skammen og knække dig med skammen. Stoltheden er dit våben. Stoltheden knækker skammen. Be proud. I know it. I'm a blast from the past, but I'll be your master of disaster tonight, Mikey. Wow. Det er en flot introduktion til dig. Og jamen, det kunne jeg godt lide. Talk to me, I'm right here. Men prøv at høre en gang. Foran os ligger der hundredvis af maskinskrevne A4-ark. Ja. Det er dine erindringer. Og nu lavede vi den aftale, at du skulle komme herind, når du havde sat det sidste punktum. Det sidste punktum er ikke sat endnu. Jeg har den evne, at selvom jeg kan float i mit liv og gå på stranden og drømme, så kan jeg også være ekstremt disciplineret. Jeg mangler 210-20 af 4 sider, kommer disciplinen. Når jeg kommer hjem, så skal jeg have de sidste sider skrevet færdigt afleveret 22. juni, billederne afleveret den 1. 7. Men hvor er vi nu? Vi er midt i et pokerspil, Mikey, fordi jeg angriber bogen fra alle mulige vinkler. Til sidst er den et forløb, men lige nu går jeg, where the wind blows me, hvor min intuition fanger mig, hvor jeg føler,
det her kan jeg behandle nu. Det vil sige, jeg har lige nu måske to par. And I'm looking for the Royal Straight Flush. Og den skal jeg på jagt efter. Konge, S, konge, dame, knægt, den næste uge, så jeg kan se med en god hånd. Men hvornår er bogen om dit liv i boghandlerne så? Lige nu, bogen er rammer boghandlerne omkring 20-25 oktober. Men lige nu har jeg jo givet dig en mulighed for, jeg har sagt en scanning. Så vi lukker op og kigger ind på en baby, der ikke er født endnu. Jeg ved, ikke engang jeg ved, om den kommer ud sund og rask og stærk. Og du får, nu giver jeg dig den mulighed at tjekke den der ufødte baby. Så vil jeg så sige, Kurt, i det her program, der starter pressevirrende. Fordi jeg forestiller mig, jeg har jo også læst nogle af kapitlerne. Der er nogle vilde titler på de kapitler. Okay. Der er et kapitel, der hedder Født Død. Der er et kapitel, der hedder There's Good Rocking Tonight. Der er et kapitel, der hedder We Crazy Fuckers Go New York on a One-Way Ticket. Døden kom ved daggry. Må jeg. Og er du ikke glad, Kurt? Altså, der er allerede, når man bare kigger ned over kapitlernes titler, så er der så meget ligesom drøn på. All right. Og jeg kunne godt tænke mig, nu hvor du ikke har fået sat det sidste punktum, at vi laver et skriveværksted okay. I den 11. time i aften. Cool. Vi kigger dig over skulderen. Og det kapitel, som ikke er skrevet endnu, som jeg synes, vi skal prøve at få på papir, det er det, der hedder The Big Character Kill. Ja, yeah, The Big Character Kill. Of 99. Ja. Yeah. Hvad skal der til, når du sidder og skriver? Well, first and foremost, I hate computers. I hate computers. Ja, man kan se, det er maskinskrevet. Ja, det som min forlægger siger, det var et manuskript, man fik i 30'erne, mand. På gammel skrivebræt, og så med retter sig i hånden. Jeg skal have en elgammel typewriter. En virkelig, virkelig... Her er en fra 1980. Ja, den er i gammel nok, men altså, anyway. Den er ikke gammel nok? Den kører, det går. Men jeg skal have noget nostalgi over mig, fordi den... En ældre gammel typewriter giver mig en fornemmelse af romantik. Og en feeling af romance har jeg brug for, når min kreativitet skal vokse. Okay. Så har jeg også brug for, på gode aftener, eller dage, hvor det svinger for mig, at have en flaske whisky eller rødvin i nærheden. Og har jeg ramt et rigtig godt kapitel. Har jeg ramt, hvor jeg kan mærke, at min kreative sans virkelig har sprudlet lidt. I love a big cigar. Jeg læner mig tilbage, ryger en cigar og siger, you did good today, Kurt. Det har du her. Men så er der det, som det kapitel også handler om, og som du også talte om i den telefonsamtale, vi havde. Ja. En gigantisk skriveblokering. Det hvide papir. Ja. Hvad tænker du, når du ser det? Dengang, og i 8 år, har det skræmt mig. Det har ikke skræmt mig med at skrive journalistiske stramme stories eller kommentere på tv. Det er et stramt journalistisk arbejde. Det er et professionelt job. And I'm a pro. I'm a damn good pro, så det kan fungere med. Men en bog er et kæmpe værk, hvor jeg med min stil skriver mig i den grad mentalt nøgen, så er ekstremt sårbar, og jeg er meget, meget let at hugge ned. Men hvis vi skal have en titel på kapitlet, hvad var den? Det var... The Big Character Kill. Kill of 99? Of 99. Der kan godt være, der er stavefejl og sådan noget, men det... Det retter vi. Okay, og så har jeg lagt mærke til, at mange af kapitlerne, til dem er der lagt et citat ved. Hver eneste. Du har meget med one-liners, citater. Ja, jeg elsker punchlines. Hvorfor? Fordi punchlines i et eneste ord udtrykker alt. De eneste mirakler, jeg kender til, er dem, der skabte hårdt arbejde, Humphrey Bogart. Right? I don't like your style, but it ain't for sale. Og en vrimmel. Katie Hepp, første gang hun møder Spencer Tracy, er ikke lidt for høj til dig? Don't worry, lady, I'll cut you down. Og så videre, så videre. I love those one-liners. Men til det her kapitel, som vi skal skrive her i den 11. time, hvilket citat skal linkes på det kapitel? Det kapitel hænger sammen med
at I was flying high, I crashed, I had some tragedies, så rejste jeg mig igen. Og omkring 99 fløj jeg højt. Jeg laver en bog, ingen kan lide. Ingen, undtagen mig selv. Ja. Og lige pludselig fik hele mit fag ondt af mig, nok af mig. Jamen, det kan jeg godt forstå, det kan jeg sagtens selv få ind imellem. Du skal have is? Jeg skal have is. Men så kom angrebet og hammer, og jeg blev angrebet. Så råt, for alle siger, lige meget ordene. Men ordene var slemme, og det var ikke bare bogen, det var mig, rent personligt, der blev knockoutet. Ja. Og det blæste mig væk i 8 år. Og først nu har jeg fået de kreative nosser til at skrive en bog igen. Fordi dengang tænkte jeg, at det der skal aldrig ud i igen. Men nu har jeg ligesom fået hangen og trangen til at komme i orkanen igen og feel the danger. Et quote, det eneste quote, der passer til den her situation, er et af Alexandre Dumas, der i sin samtid blev ekstremt hårdt kritiseret og hånet, fordi han skrev Musketeerne og Monte Cristo som føljeton i Dagbladet. Hvad er citatet? Og det fløj derudad, og så blev han kritiseret af litterater, etc. Citatet er, jeg er en stor, en mægtig flod, der driver dovent gennem landskabet. Sommetider er der en, der pisser i floden. Tror du overhovedet, floden lægger mærke til det? Tror du overhovedet? Floden lægger mærke til det. I noget af det, du allerede har skrevet, der lagde jeg mærke til, at der er det kapitel, der hedder Vi bort fra mig, Satan. Mm-hmm. Hvem har sagt det? Det er en meget stærkt, meget stærkt drama i mit liv. Der var mange konflikter i min familie. Min bror blev lam, og det slog hele lykken og skønheden i familien i stykker. Jeg flygtede hjemmefra, og min mor sagde altid, du fik det lidt. Du danser dig gennem livet. Min søster døde ved fødslen, min bror blev lam, og min mor blev meget hårdt ramt. Og blev meget bitter, og hun gjorde et fantastisk arbejde for at passe den lamme dreng. Et ekstremt smukt stykke arbejde, men det låste familien ude, det låste min far, det låste mig ude. Men hvem siger det der? Det siger min mor, da jeg står på min brors grav. Og jeg står der med Marianne, min kvinde, og så siger hun, gå nu over til din mor og giv hende et knus. Siger Marianne, du ved ikke, hvad der beder mig om. Gør det nu, hun sørger dybt. Og jeg går over, tager min mor og knuger hende. Og så griber hun mig om skulderen og kaster mig væk og skriger, vi bort fra mig, Satan. Wow. Ja, det er... Det barske ting, selvfølgelig var der ekstrem had. Det er der i familiekonflikter. Mange år senere, når jeg kigger tilbage, kan jeg sagtens forstå min mor. Det kunne jeg ikke dengang. Men når man læser det, så tænker man... Altså, der er for eksempel et afsnit om din far, som er så hævngærig på den læge, som mm-hmm. fejlopererer din bror, yeah. som gør ham lam. Og at din far går op på loftet og støver... Jamen, du kan lige selv... Altså, han går op på loftet, finder sine rifler, revolver... Min vidunderligt tapre, men også ravende gale far, der gik helt amok, når nogen eller noget truede hans lille, kærlige, solidt beskyttede familie. Støvede rundt på loftet, fandt sine rifler, revolver, maskinpistoler fra de dage, han var aktiv i modstandsbevægelsen, og en af de helvedes toffe drenge, der likviderede stikker. Og hver eneste nat strejfede far nu som en ulv på jagt efter sit bytte, overlægen, der havde taget hans søns liv. Og far shinede de våben. Med en hæs, uhyggelig latter, sad han der i køkkenet og gjorde sig klar til at myrde. It was never an easy life, Mikey. Men man tænker også, altså, hvis du skulle vælge mellem, hvad skal man sige, facts og fiktion, hvad vælger du så? Well, you know that. Jeg har altid sagt, if you have the choice between fact, no, that's not it. Hvis du har valget mellem sandheden og myten, it's a little different. Har du valget mellem sandheden og myten, så vælg for himlens skyld myten. Fact, fiction... Hvorfor? Because that's the most beautiful story. Altid. Altid. Myten vokser. Facts står kold. Myten vokser. Myten har farve og drama. Mm.
Men jeg ved godt, hvad du snakker og rammer og tænker på med fact og fiction om for det kan jo godt. Sad han og shinede de våben? Det, ja, må du høre, det gjorde han. Men samtidig er den bog også, det er min sandhed. Det er sådan, jeg har set mit liv. Og hver, der har prøvet at skrive sit liv, ved, du kan ikke lade være at manipulere dig selv. Mm. Lige meget hvor meget du prøver at være ærlig, så tvister du sandheden. Mm. Jeg prøver, det kan du se meget på det, jeg har skrevet, at være ekstremt ærlig overfor mig selv. Også for det gør så hammer ondt. Hvor gør det ondt i det her kapitel? The Big Character Kill of 99. Det er jo, det er egoismen, nej, det er ikke egoismen. Det er selvværd. Det er mit selvværd, der bliver smadret. Og det er det værste. Fordi når selvværd ryger, så ryger din stolthed. Så ryger hele dit forsvar. Og så er du lost. Så er du totally lost. Så er du to, ja. Vi er både dansk og engelsk. Ja, og for en kreativ skaber, kreativ skaberkraft, som jeg er, er det så det er frygteligt at stå der blæst ud. Og hver eneste gang, man prøver at ramme det der kreative, magiske instinkt. Der er ikke noget slettebånd. Så mister du. To sekunder. Hver, ja. Hver eneste gang, du prøver at fange det magiske instinkt i din kreative sjæl, så kikser du, så rammer du ved siden af. Der er et andet sted, hvor man virkelig forstår det her med, at du kan leve dig ind i boksning, som jo så også er blevet altså dit store speciale. Altså, ja. Det er ikke en boksekamp, jeg nogensinde havde hørt om, før jeg læste det her. Uh-huh. Vi er i en boksekamp mellem Chris Eubank, right. Michael Watson. Yes. Kan du i den omgang, som, hvor det virkelig bliver liv og død, kan du føre os igennem den? Vi er i efter omgang, og kampen har været brutal og led og grim. En ung mand fra East London, stinkende fattig, er på vej til at blive verdensmester. Han er på vej til at blive gadernes helt. Det er hele hans livsdrøm, han jagter denne nat. Og han vinder, og han vinder, og han vinder. Michael Watson. Ingen tvivl. Han er the champ. Chris Eubank ved, han har tabt. Chris Eubank er en vindersjæl. Og han satser alt i et terningekast. Og han ved, i det øjeblik, han udfører det, at kikser det her, så er han busted forever, så er hans navn svært, at nobody wants to buy him no more. Og han kaster sig op, og jeg ser ham næsten svæve op fra gulvet. Og han henter en venstre uppercut helt nedefra. Og den hamrer ind på Michaels kæbe. Og Michael er overrumplet, og han crasher i ringen og styrter. De får ham på benene, de får ham hævet ud. Det er pausen mellem 11. og 12. omgang. De sender ham ud til 12. og sidste omgang. Han vakler ud, hans øjne er glasklare, han ser intet. Det er gysende, rejsesfuldt, de sender ham ud, men det er kun 3 minutter. Han er champion, og de håber, han kan stå op. Eubank ved, hans magiske sekund er tæt, og han angriber vildt. Og det er råt, og det giver mening, men det er han trænet til. Det er hans job. He's trained to kill in the ring. He's trained to hurt. Og han udfører sit job professionelt, rent, klinisk. Michael signer, og da han falder, rammer hans nakke det nederste tov, og det sender nakken i svirp op og ned og i svingninger, og det udløser en hjerneblødning af enorme dimensioner. Han ligger på gulvet, hans hjerne koger. Og i det øjeblik slår mine følelsesinstinkter fra. Min køligt analytiske hjerne ser livet sive ud af fighteren. Jeg ser det, jeg nægter at tro det. Michael Watson ligger efter den kamp i koma 16 uger. Hans mor siger flere gange til lægerne, tag hans liv. Men lægerne siger, nej, prøv lige at se. Se elektroderne danser. Se, hvor hans underbevidsthed slås. This guy has a hell of a subconscious mind. Den slås for hans liv. Vi har aldrig set noget lignende. Kun ekstremt trænede idrætsfolk, fighters, superatleter, kan det der. De trænede til at have den der enorme power i sin sjæl og bevidsthed.
16 uger efter kommer han ud af koma. Han er lammet. Han kan ikke tale. Men han gik op. Det er også en fighter-sjæl. Han slås for et bedre liv. Og i 10 år kæmper han for sin førlighed. Og 10 år senere ser jeg ham. Han kan formulere sig. Hans øjne er skarpe. Han har besejret de fleste af lammelserne. Kun venstre side hænger. Han går London Marathon på 6 dage, 10 timer, 24 minutter, something like that. Slæber sit venstre ben afsted. De sidste 2 kilometer går han sammen med sin dødsfjende fra dødsfighten. Ham, der slog ham ud. Chris Eubank. Og de går sammen de sidste 2 kilometer. Og det er ekstremt rørende. Og de knurrer hinanden. Og de siger, we are brothers in arms. You're not my enemy. You're my brother. I love you. Jeg spørger Michael Brunson, fortryder du ikke, er du ikke sur og vred, tosset? Han siger, no regrets. We are warriors. And all these scars that I carry are the scars of a warrior. Og de beviser, jeg engang var en af klodens stærkeste samuraier. Ja, det skal lige skulle. Skal der mere is? Nej, det er godt. Okay. Den sidste sætning i det her kapitel. Den sidste sætning. Hvad bliver den? Med Eubank? I det her kapitel. The big character killer. Ej, okay. We're back there. Egentlig har historien en for mig smuk udgang. Fordi 2 år senere tager jeg det første lille skridt fra lammelsen tilbage i livet som journalist, da men Rasmus Bæk. Jamen du har været, hvad skal man sige, totalt uglset af alle journalister. Jamen det er noget helt andet. Jamen men okay. Men det er den sidste sætning jeg er ude efter. Jamen, du er nødt til at have why the hell. Rasmus Bæk, sportschef på Politiken, ringer og siger, Kurt, skriv mig en story om Mike op til Mike Tyson op til kampen om Brian. Så skriver han en leder, hvor han siger, sorry Kurt, ja. Måske har jeg misforstået dig i noget af det, jeg har skrevet. Da jeg kommer i parken den aften til kampen, går i baren selvfølgelig, because I'm not working that night, så kommer pludselig en vrimmel af mine journalister, venner, som har hamret mig ned løbende over. Og de siger, that story, Kurt. Wow, you're great, you're good. Hvad bliver den sidste sætning så? Og den sidste sætning bliver, fordi kampen blev mig næsten ligegyldig. Dette følelsesmæssige drama for mig var det stærkeste. Og da jeg går fra parken den nat, tænker jeg, shit, I'm back. Det er den sidste sætning. Shit, I'm... Så tog det altså 6 år mere at fjerne vraggudset fra alle de andre hørtøvelser. Skal jeg skrive det også? P.S. I øvrigt tog det 6 år mere at fjerne vraggudset fra alt det andet bullshit, de har hældt over mig. Ja. 6 år mere at fjerne alt det vraggudset fra alt det bullshit, de har hældt over mig. Du kommer ned til mig og skriver kapitler, det kan jeg da se. Det her, det er jo bare altså et milligram af hele det liv, der ligger i den her bog. Ikke? Jeg ved ikke, altså vi når jo ikke. Altså det er jo toppen af den isklump, der ligger i din whisky, vi har berørt. Well, I'll be back again. Men tiden er fløjet helt sindssygt. Okay. We had a good time, no? Ja. Men jeg skal bare lige høre dig. Det er i hvert fald stikordene på det kapitel, som ikke er blevet skrevet. Der er stadig noget, der mangler. Det eneste, jeg synes, der er helt fantastisk, det er et sted. Jeg skal bare lige give en besked. Vi springer alle de klip over, fordi jeg bliver nødt til bare lige at høre om der, da du møder døden. Åh, nej. Du møder døden. Ja. En morgen. Yes. Hvad er det, der sker? Jeg vågner op og kan ikke få luft. Og jeg burde have vidst det, fordi jeg har hostet og skræntet længe.
Hvordan man matcher guys, så jeg tænkte, at det kan jeg klare. Jeg er en mand tager det der. Og jeg har vendet mig til at have det af helvede til. Hvilket er stupid. But I'm that kind of guy. I was that kind of guy. Jeg har ikke fået luft, og jeg vil ikke gøre mig andet bange, så jeg styrter ned under. Flår vinduerne op for at få luft. Jeg kan ikke få luft. Det er lige meget, hvad jeg gør. Jeg prøver at slå muren ned. Jeg kan ikke slå den ned. Kig ud over havet, og så hører en stemme i den, der siger, nu dør du. Og nu har jeg tænkt, hvor er det dog et smukt syn, det sidste jeg får. Havet, det flotte derude. Og først der skriger og skræmmer livet af min kvinde og min søn og min hund, der kommer styrtende. Kommer hunden også? Hunden kan føle mere end andre. Death is coming. Han klynger sig til mig. Tæt til mig. Hyler. Dyr sanser det. Og falder ned på en stol og holder fast i køkkenbordet for at bekæmpe panikken. For jeg ved, kommer panikken, så er jeg helt væk. Og så kommer ambulancen, og de kommer styrtende ind, og de siger, giv ham ild. Og den anden siger, det er for sent. Og de vil have mig ned på en bord, jeg ved bare, hvis jeg kommer ned og ligger, så er jeg væk. Så siger jeg, nå, ikke mig. Og vi løber ned ad trappen, og kommer ind i ambulancen, og hænger i en stålstang. Og mens den suser ned ad bjerget, og mit held er, det er klokken 5 om morgenen, der er ingen trafik. Og jeg hænger der, og jeg hører alle de løsdele ramle ned, og bang, bang, og min søn er der. Og han siger, far, hold ud. Og jeg hænger der, og i det, vi rammer hospitalet, er jeg væk. Okay. Og jeg er down under i 2 timer. De klipper tøjet af mig og giver det til min kvinde, som selvfølgelig går i chok, koma. Hun tror, jeg er død. All in, der tog mig ind, siger, gør din mor klar til at acceptere, at din far kan dø. Han er langt nede. Vi har 5% chance for at hente ham. Han er så langt nede. Det lykkedes dem 2 timer senere. Mens jeg er væk, er jeg først i et sort hul. Selve dødsøjeblikket oplever jeg som harmoni, fred, tilgivelse, accept af alt, skøn musik. Det er så harmonisk og smukt, som man har lyst til at blive der. Det er fuldstændig fjernet min dødsangst. Men kan vi så slutte der? Og kan du så glemme mig og sige godnat til vores seere? Okay. Jeg er bedstefaren nu, og jeg har 3 små mirakler, der giver mit liv magi. For et par år siden var familien på juleindkøb, og tøsserne var inde og kigge på tøj. Og det var mit job at passe Elias, dengang 4-5 år. Og efter is og pølser, går han pludselig i hyperstress. Jeg vil have min mor! Og vi går ind i forretningen og støver den igennem min lille barnebarn Elias og mig. Og vi kan ikke finde dem. Og pludselig tager fanden ved ungen, og han skriger, de har taget min mor, og det er din skyld, morfar! Og jeg stiger mig omkring, og folk de stiger på mig, og jeg tænker, oh shit, man, hvad tænker de om mig? Ladies and gentlemen, when you get to bed tonight, and all your demons attack you, and they walk all over you, just look them right in the eye, and tell them, go fucking fuck yourself. Godnat, sov godt. Okay, forget the word. Det er et langt liv. Hvad? Det er fordi, det er et langt liv. Vi er nået et stykke vejen. Det er godt. Kom, var det ikke godt, var det ikke dramatisk?